Solidaritet med Palæstina. Stop den kollektive afstraffelse, var parolen på en stor og flot demonstration i København den 17. juli. At den almindelige blokade og undertrykkelse af Gaza og Palæstina et langt binagtigt pause kommer, skrives der i disse dage endnu et blodigt kapitel i Israels besættelse og bosættelser i dele af Palæstina og Israels massive undertrykkelse og blokade af andre dele. Også på Vestbredden bliver palæstinenser myrdet af bosættere eller de israelske militære. Mere end 1000 palæstinenser er blevet anholdt under den seneste tids begivenheder, der kan gå overvis før de kommer ud igen af de israelske fangelejre. Det vil vi simpelthen ikke bare se til. Det skal stoppes lige nu! Få år siden starten af 2009, at Israel tæppebomber Gaza. Et barn i Gaza på 6 år har dermed gennemlevet 4 omfattende luftbombardementer indtil videre, fordi bomberne falder stadig. Og når de på et tidspunkt holder op med at falde, så er det blot et spørgsmål om, hvor mange måneder der vil gå igen, før de falder igen næste gang, og næste gang, og næste gang igen. Det ved vi, det ved palæstinenserne. Og det ved det israelske militær. Det må skal stoppes lige nu. Israel har de seneste uger kraftigt intensiveret deres angreb på den palæstinensiske befolkning. Og med 100 døde palæstinensere, deriblandt mange børn, viser Israels intelligente, smarte bomber præcis, hvad den israelske stats mål er. Udraderingen af den palæstinensiske stat med alle midler og overtagelsen af hele det palæstinensiske land under den sionistiske, ekspansive fane. I denne omgang er det 3 døde israelske bosættere, der bruges som begrundelse for myrderierne. Et påskud, der er så tyndt, at kun statsledere i andre lande, der vil narres, hopper med på den vogn. Demonstrationen var den seneste af en større protestbølge, som i Danmark indtil videre har budt på flere markeringer i København, Aarhus, Odense og Aalborg. Den var også en af utallige markeringer og demonstrationer i hele verden, der siger, at Israels myrderier og fortsatte krig mod palæstinenserne må stoppe. The illegal occupation of Palestine has been going on for 47 years now. The intensified colonialist settlement project since the 1970s. The illegal apartheid wall since 2003. And ever since 2004, Gaza, the world's largest open-air prison, has been bombed regularly. The violations and assaults on the Palestinian people continue on a daily basis, though they are occasionally intensified, as we see it these weeks. All the while, the role of the international community is reduced to nothing more than a passive spectator. For this reason, we in Boycott G4S are encouraging a broad political solidarity strategy for the Palestinian and international civil society to cooperate along. We are encouraging the support of the BDS movement, as you can see on the side of the house up there. The BDS movement works for a boycott of Israel, divestment from shares within the country, and sanctions against it. All to create an international pressure in order to accomplish these 3 main goals. First, we want an end to the occupation and colonization of Palestinian land. Second, we want that the Israeli state recognize the equal rights of the Palestinian citizens of Israel. And third, we want a respect
protect and promote the Palestinian refugees' right to return to their homes and property as stipulated in the UN Resolution 194. Den ene bombe efter den anden. Det ene civile drab efter det andet. Det ene barn mister livet efter det andet. Når børn ikke længere bliver vækket af et vækkeur, men af lyden af bomber, er det tid til, at vi rejser os op. Når verdenssamfundet bare kigger på, som om de så en fodboldkamp, er det tid til, at vi rejser os op. Når det ene menneskeliv er mere værd end det andet, er det tid til, at vi rejser os op. Det er tid til, at vi rejser os op i fællesskab. Det er tid til, at vi kæmper kampen i fællesskab. Kampen for retfærdighed, kampen for anstændighed og kampen for menneskeheden. På samme dag som demonstrationen afholdtes, indledte Israel et angreb med landtropper i Gaza. Endnu en eskalering fra israelsk side mod det kæmpende og underbemidlede palæstinensiske folk. Krigen kalder på nye og flere mobiliseringer verden over, imod Israels USA-støttede krig og for en total boykot af den israelske apartheidstat, ligesom boykotkampagnen mod den sydafrikanske regering før denne faldt.